Ja, så er vi her endelig. Ja. Hej alle sammen. Og velkommen til denne video på endnu en video på min og Williams kanal. I dag, der er lige en korser, der Ja, den er pisse irriterende. Den larmer lidt. Du bør gå derhen og kaste en pinde efter den. Ja, i dag er vi et sted i Holsted, der bliver kaldt Jorden. Og der sker nogle mærkelige ting her. / spejderhytten. Og ja, mig og en af mine andre venner sneger os op midt om natten en gang. Og så nede på fodboldbanen, der er lige hernede næsten. Der kommer der bare et eller andet lys. Og der står ingen lanterne, ingen lygte, ingen lampe. Det er så klamt. Det er vildt. Det er seriøst så vildt creepy. Og så lige pludselig, det har jeg ikke fortalt Oliver,